Hey guys, og velkommen til endnu et horror game med mig selvfølgelig. Jeg er blevet anbefalet af det her, eller ikke af det her, af en af mine venner, som hedder, hvad hedder den? Trenches World War 1. Så basically, jeg ved ikke så meget om det her spil. Jeg ved bare, at det foregår i Første Verdenskrig, og det er et horror game. And that's it. Jeg så nogle screenshots, og traileren tror jeg det var, jeg så et eller andet monster. Og så tænkte jeg, okay, sure, let's give it a try, and you know what, let's go. Så jeg har læst nogle, hvad hedder sådan noget, anmeldelser, og de siger, at det var, altså, det var lidt blandet, men for det meste er det positivt. Men, ja, it's good. Og det var cirka halv time til en time lang, alt efter hvor hurtigt min er, tror jeg. Jeg burde have læst det der, men what the hell? Okay. Somewhere in the trenches, 1917. Okay, så. Første verdenskrig. Oh god, jeg håber ikke, det lagger for jer. Alright, så vi er eller andet i trenches. Okay. Jeg kan se, at det lagger lidt smule for jer. Men for mig lagger det ikke rigtigt. Overhovedet, faktisk. Men nu må jeg se. Hide. Alright, a game by Steel Creel, et eller andet. Jeg kan ikke finde ud af at læse nogle skrifter. Skråskrift. Jeg synes, det er lidt svært. Examine. Rotate. Read. How to survive if left alone or injured in battle. Okay, crouch and stay low so enemies won't hear you. Alright, hide under bunk beds or narrow spaces and stay safe. Don't run or you'll make noise. Run only when necessary. Okay, og bla bla bla. Alright, vent. Use your trench whistle if you are lost and follow the sound, but be careful because enemies can hear the whistle too. Okay. Mind your stamina if you get tired, then you cannot outrun enemies. Okay. Så jeg kan bruge trench whistle til at finde ud af, hvor jeg skal hen? I don't know. Og hvor gør man det hen? I don't know. Put away. Rotate. Okay. Throw. Why the hell not? Whoopsie daisy. What is this? Er det en glitch? I don't know. Either way. Lad os se hvad der er herovre. Hvad står der? Herzlich welcome. I guess det er tysk. Jeg har ikke haft tysk, så. Escape the trenches and find out what is going on. Okay, I will. What is this place, huh? Examine. I am a member of the 3rd U-Troop platoon that under the orders of the platoon commander we have sent out to clear out the trenches. We have been called out for an air alarms raised for the last few days and holding up here, blah blah. We lost 4 of our men from a squad and many more from our platoon. Okay, so I guess they are informed for sådan en en note til bossen eller I don't know til commander eller sådan noget. Hvordan det går. Så I guess det ikke går så godt for dem. I hope to pull through all safe by the help of God if there is one. I guess he is praying after all for the ads. I mean. Det forstår jeg godt, hvis man er i krig. Jesus Christ. Hide? Well, should I hide? I don't know. Lyn, du Jeg bliver ikke forskrækket, Lyn. Ikke den her gang. Desværre. Doors locked. Find a key. Well. Okay. Jeg så, der er en vej herovre. Let's go, man! Det her spil kører forholdsvis godt. I mean, det hele er på low. Det er bare fordi, jeg gerne vil være sikker på, at det kører godt. Men jeg kan se igen, det lagger lidt smule for jeres synsvinkel. Okay, der var mit stamina. Alright. Så han kan ikke løbe så langt, før han bliver træt. Men ja, det lagger lidt smule for jer, og det lagger overhovedet ikke for mig, kan jeg se. Så det er kinda nederen. But it is what it is.
Kommer der nogle jumpscares? Fordi der, jeg føler lidt, der er stille. What's up, man? Well, creepy doll. Yes, it is indeed creepy. Alright. Hvilken vej går vi? I don't know. Okay. Jeg ved, Vince. Oh, space til at bruge den her fløjte. Oh god. Hvorfor hørte jeg en baby? Og hvorfor hørte jeg... Nej. Hvorfor hørte jeg en baby? Oh my god. Okay. Well, this is... Vent, kvinder? Air evacuation nurse og evacuation nurse. Oh. Okay. I'll take this. Thank you. Men så det her, det var nurses? Oh, damn. Well, it's breathing behind you. Oh, God, please stop, man. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. I feel uneasy. Åh, er det ikke det der alarm? Hvad hedder sådan noget? Det sker også nogle gange her, fordi man skal teste. Sorry? Sorry, but not sorry. What are you doing here? Excuse me? You were not here before? I don't know. Jeg lavede som om, jeg ikke så det. Okay. You know what? Lad os gå tilbage. Jeg blev ved med at kigge derop, men det er mere fordi jeg kigger på selve videoen, hvor meget det lagger. Oh. Alright. Har jeg en bøllehat på? I guess I do. Nå, nej, det er ikke bøllehat. Duh, jeg er i krig. What the fuck? Jeg plejer altid at have bøllehat på, når jeg er i krig. Yeah. Why not, right? Okay. Så lad os se. Ved du hvad? Jeg lukker døren. Jeg er lidt bange. Jeg er ikke bange. Det er bare noget, jeg siger, fordi jeg prøver at gøre jer bange. This is disgusting. Okay. Collect the what? The strange fetus doll clues. Okay. All right. So, jeg skal tage 9 af dem. Okay, jeg har 1. Okay, jeg kører den. Follow the cry to find 9. Use whistle to make it cry louder. Okay, så det virker på den måde. Footsteps, run. Mimic, voices. Der står der, no ARMS. ARMS. Et eller andet. Okay. Så, okay, jeg skal følge efter noise. Let's do that. It is some kind of maze. Man, I don't like this. Oh! 2 ud af 9. Hvad fuck var det for en lyd? Jo. Excuse me? Er det footsteps? Oh god, var det ikke noget med yes? Oh my god, hvad fuck var det? Yes, sir? Ma'am? What? Are you hiding? What the hell? Fam, Judas. Jeg har ingen idé. Yo, please stop. Okay, hørte jeg en baby lige før, det ved jeg ikke. Der er en, der bliver hængt. Er det dessert? Okay, you know what? Nah, fam, I'm not having this. Jeg kan ikke engang læse. Jeg kan læse, jeg kan bare ikke udtale det. Det er sådan er jeg. Der er nogle ord, jeg ikke kan udtale. Oh my god. Oh, help? Nah, fam, I don't think I will help you.
I mean, I can, really. Der er bare nogle ord, jeg kan udtale, både på dansk og engelsk. Det er sådan lidt... I mean, der er nogle ord, hvor det er sådan lidt besværligt for mig i hvert fald. Okay, den der. Okay, hvor... Lad os prøve. Oh, well. Men løber den? Det er fordi, den kan høre mig whistle, right? Oh god. Okay, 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 jeg går den vej. Væk fra den. Okay, lad os gå den vej. Den gang. Judas. No Judas today, sir. Jeg kan ikke høre nogen lyd. Baby? Hello? Oh. Nå, jeg tror, der står noget. Okay. Ingen babylyde. It is what it is. Oh. Well. Love you. Står der KKK? Nå. That's okay, never mind. Oh my fucking god, Jesus Christ, okay, der skete ingenting. Det er bare fordi jeg blev bit på foden der, så jeg fik et chok, kinda. Jesus Christ. Okay, let's go to Noah. Det er en spand, man kan skide ned i. Ah, skide hvad med det. You really don't have time for that. Nope. Just keep going. Nå. Nå, det er bare fly. Åh. Oh. Ja, yeah, det er rigtigt. Vi er i krig. Det havde jeg ikke nemt. What? Don't do that. Oh, jeg kan gemme mig. Okay. Måske skal jeg bruge den og whistle. Var det den her vej, I hørte? Mod monster. I don't know how I feel about this. Oh. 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 Oh, it's coming, isn't it? I don't know. Yo, baby hell. Det er den der monster også. Okay. You know what? I'll take my change. Baby? Hello? Uh-oh. Kom man lige foran mig. Hvad skete der lige? Yo fam, this is kinda scary, kinda spooky. Okay, baby. I know you here. Come, come. Aha! 3 ud af 9, alright. Now what? Which way? This way? Yo, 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 okay. Hvorfor er der en grudge? Fam. This is not okay. Hvorfor er der en grudge? Jeg tror ikke, det var grudge i spillet. Okay. Kind of fucked up. Oh shit. Okay. Oh, they come on. Then come on. I don't know. I'm running. Baby, you know what? I'm sick. Baby?
Oh my god, okay. Wait, going forkert vej? I mean, jeg kan ikke rigtig komme hen til dig, bro. Please don't make those noise. Okay. Okay, jeg tror godt, jeg kan komme hen til den her. Baby? Are you here? Yeah. 4 ud af 9, baby. Alright. Den vej. Oh my god, jeg fik lige et fucking... Oh, okay, okay. Okay, okay. Åh, oh, den her. Altså monster. Jeg har ikke engang set monster endnu. Jeg så i videoen, dog. Tror det var, eller i traileren. Den var kinda weird. Okay, lad os gå den her vej, hvor jeg kommer fra. Oh shit, I did dead end. Don't do that. Uh oh, oh, and then yeah. Oh god. Okay. Baby, I'm... Stop, man. Okay, then baby here. Find a wire cutter. Well, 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 would you look at that? How the hell do I find a wire cutter? Yo, hvad var det der? Et billede af første verdenskrig? Oh, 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 lige ved siden af, lige ved siden af. Good, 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 good. Yo, stop. Nice. Oh shit. Og oh, vent, kan jeg distrahere den? Gør sådan der. Er det derfor, jeg kan kaste med den? Og oh, vi er tilbage her. Lad os prøve at gå herover. Jeg føler ikke, vi har kigget overalt. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Lad os prøve at gå herover. Jeg har virkelig ingen idé. Nothing. Måske burde vi gå tilbage. Jeg tror ikke, der var så meget herover. Ah, vi kan lige så godt gå herover. Nu er vi i gang. You know what, lad os bare gå herover. Bro, i forhold til det... Stop that! Bro, i forhold til, at du er en soldat, så bliver du hurtigt træt. Jeg så den ikke. I didn't see it. Oh god, den kommer, den kommer. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh, baby. Let's go. Yo, hvad fuck var det? Nah, fam. Var det en edderkop? Hvorfor lyder den så creepy? Baby, why? Are you alright? Are you even a baby? Okay, 2 mere. Which way is the question? You know what? I'll go this way. Oh, fam! Northeast trench. Oh my god, okay. Northeast trench. Der er sket ingenting. Jo, hvorfor puster du det ud? I mean, det regner, men du puster det ud. Why? Don't do that. Okay. Oh. Ja. Jeg er ikke sikker, om jeg går den rigtige vej. Okay. Okay, now what? What's happening, eh?
Oh my god, this fucking mannequin. Oh my. Let's get away from. Okay, okay, okay. Jeg ved godt, hvor vi er. De her mannequins. Hvad hedder mannequins på dansk? Jeg kan virkelig ikke huske det. Nah, fam. Nah, that's not good. Og oh, vent, jeg har også fundet ud af, at man kan gøre sådan her. Det så jeg i controls. Ah. Ah, lady. No. Okay, this way. Jeg er så bange for, det blinker. Var det lige et billede igen? Lige det, der jeg kiggede væk. Okay. Okay. Vi er meget tæt på babyen. Baby. Are you alright? You don't sound alright. Jeg kommer og trøster mig. One more. All right, which way? Var det den? Men hvilken vej var det? Stop! Stop, man! Er det den vej? Ja, it is. Oh shit. No, stop, man. This is not okay. Here, take these boots. Okay. Let's try again. No, you can. Det kan jo ske. Okay, hi. Vil du like clap clap okay? Okay, gå i ring her. Det her må være jer, ja, tænk nok. Okay, lad os se. Et billede af et barn. I miss you so much. The war has separated us, but you're always in my heart. My son George. Sometimes I think about running away to come and see you again, but I know that I could be killed for desertion if I do. Maybe it's even worth it. Jeez. Gør alt for sin, for sit barn. I'm, oh my god, stop, man! Yo, don't touch my leg. Så. I mean, ja, det giver god mening, at man savner sine børn og sin familie, når man er i krig. Altså, jeg kan virkelig ikke forestille mig, hvordan det er, når man er i krig. Snake. Det var virkelig forfærdeligt. Den fornemmelse, at man skal hele tiden være opmærksom og savn og nervositet og alt det her ting, der går igennem sit hoved. Det må være rimelig svært. Stop, man. Stop, man. Det her jump scares. Jeg føler ikke, det giver så meget mening, men I don't know. Lad os se. Den sidste baby. Oh, shit. Okay. Nej. Jeg har det jo godt. Okay. What now? Find a ladder and escape the trenches. Well, this ladder? Det var fandme nemt at finde den der stige. On October 11th, 1979, members from the 3rd U Troop Platoon were ordered by Commander Advance Forward and clear blah blah blah. Okay, så de var blevet sendt for at, hvad hedder det, clear det her area og områder bla bla. Så var James R. Johnson, a member from the 3rd U Troop Platoon, survived the attack but was badly injured. He managed to do that by sneaking through the trenches and hiding inside from the enemy soldiers patrolling the trenches. He, as states, was on the brink of death at a point where he was hallucinating and also hearing his wife singing and children's voices. So det var det, der skete. He managed to pull through and finally escape the trenches on October 17 and 19. Certain he saw horrors that will haunt him till this day. Okay. Og så er der en quote af ham.
Så alt det her lyde og alle de ting, han ser, det er fordi, at hans hoved, eller han begynder at blive lidt crazy, begynder at blive lidt skør, fordi du ved, når man er i krig, så begynder man at blive lidt skør, I guess. James R. Johnson was recruited, and I reunited with his family, and after the end of war, James and his wife, Jennifer, were living back to their old house, where they grew up along with their now 7-year-old daughter, Jessica, and 18-month-old son, Charles, okay. However, filled with guilt and far from being a normal husband and loving father again to the horrors he encountered, James murdered his wife, daughter, and son, and right after he shot himself in the head on a Sunday morning. Oh God. Neighbors say that they saw him multiple times speaking to himself. Yeah, I guess. Så det her, det er hans familie, I guess. Jesus Christ. Så efter han har været i krig og escaped, hvad hedder det, flygtet fra det her trench, så fik han, ja, så kom han hjem og mødte sin familie og alt det der, og de levede lykkeligt. Ikke til enden, fordi der gik været nogle år eller et par måneder, tror jeg det var, og så begynder han at dræbe sin familie og sig selv, fordi det her traume, han har haft fra første verdenskrig. Interessant. I mean, jeg kan godt forstå det, når man har været i krig. I mean, jeg har ikke været i krig før. I mean, så jeg ved ikke helt, hvordan det er, men jeg kan godt forstå, at man bliver crazy, at man bliver sådan skør i hovedet af at opleve sådan nogle ting. Det må have været virkelig svært for ham, men også for sin familie og sådan noget. Jesus Christ. Men pretty nice game, faktisk. Meget forholdsvis kort. Jeg troede, det ville tage lidt længere tid. Men I guess, jeg var bare lidt hurtig. Men det var, jeg synes, det er en fin længde. Hvis I vil prøve det, så må jeg gerne prøve. Jeg efterlader et link ned i beskrivelsen. Det er på Steam, by the way. Så, og det koster omkring, jeg tror, det var 8 euro eller sådan noget. Lige nu i hvert fald for mig. Hvilket svarer til omkring 60 eller 50 kroner og sådan noget. Og ja, det her, det er early access, så det spillet faktisk ikke helt ude, så jeg overvejer faktisk at spille det her spil igen på et tidspunkt. Jeg ved ikke helt hvornår. Jeg tænker, når spillet er ude eller et eller andet, jeg ved det, men jeg finder nok ud af det på et tidspunkt. Men jeg håber, I godt kan lide den her video. Jeg synes, det var faktisk meget et godt spil, en god historie bag spillet. Jeg ved ikke, med alle de her jumpscares, I mean, man kan spille en mode, hvor der ikke er jumpscare, men jeg kan meget godt lide noget jumpscare. Ikke for mange jumpscare, fordi ellers bliver det kind of sådan like kedelig, og man bliver kun forskrækket. Jeg kan meget godt lide miljøet i det her spil. Sådan at det her trenches og det her bunker-agtige, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Men det giver sådan en anden form for en fornemmelse af, at man er i krig og at man er i fare hele tiden. Hvilket man også er i spillet, men bare på en anden måde fare. Jeg synes, det er meget interessant spil. Faktisk meget nice. Jeg anbefaler faktisk det her spil. Men igen, det her, det er early access, så det kan være, at I vil vente til det fulde spil kommer ud. Men igen, det kan være, at det fulde spil, det koster mere, end hvad det gør nu. I don't know, men either way, jeg håber, I godt kan lide denne video, og jeg håber, at vi ses til den næste video. Så jeg er meget tak, fordi I så med, og vi ses til næste video.